Denne moderne etplansvilla ligger børnevenligt på en lukket villavej og i cykelafstand fra indkøb, skole og sportsfaciliteter. Indenfor er en lys og indbydende bolig med flotte gulve. Stuen har brændeovn og 2 udgange til terrassen. Det velindrettede køkkenalrum har åben forbindelse til den ene af de 2 stuer. Badeværelset og gæstetoilettet er istandsat og indrettet med et flot, ensartet design. De 3 af de 5 værelser har faste skabe. Vi slutter i bryggerset. Der er også carport og gode udhuse. Haven og omgivelserne er som skræddersyede til den store børnefamilie.